Hej, så hedder Frederik, ikke Dagmar. Øh, Jeg vil gerne præsentere spørgsmål 3, opgave A. Opgave A går ud på, at vi skal præsentere den eksponentielle funktion, som hedder y er lige med b gange a opløftet i x. Hvis vi skulle tage et godt eksempel, kunne det for eksempel være, at b det er vores konstant. Så hvis vi kigger hen til virkeligheden, vi kan jo tage udgangspunkt i, at vi har nogle renter i en bank, så kan vi så sige y, det er hvor meget vi gerne vil finde ud af at finde efter et antal tid. Så har vi b, som også er konstant, det vil sige hvor mange penge vi starter med igen i banken. Vi kan sige, at vi lægger 1000 kroner ind. Og a, det er procent, altså hvor meget rente vi får. Vi vil sige, hvis vi får, vi får 3% rente, så skal vi lave det om, så vi får til decimaltal. Hvad? 1,03. Ja, og så x antal terminer, altså hvor lang periode vi ligesom har vores penge i den her bank. Og vi siger, det er måneder, så vi kan sige, at vi har haft den i et år. Det er bare et x. Ja, vi skriver bare 12. Det er antal måneder. Og på den måde kan vi ligesom finde ud af, hvor mange penge vi får til slut. For at vi ligesom kan være sikre på, at det vi lavede rigtigt, kan vi bevise, hvad A og B er. Jeg vil starte med at bevise, hvad A er. Så det er egentlig, at vi har x1 og y1 og igen x2 og y2. Så har vi to vilkårlige punkter, så det vil sige x1 er det samme som y1. Så når vi skal bevise A, så kan vi gøre det her, at vi siger x2 minus x1 kvadratroden så y2 divideret med y1 er lige med a. Og når vi så skal finde b, så skal vi stadig bruge de her op, og vi skal også bruge det resultat, vi har fået i a. Så vi siger, b er lige med y1 divideret med a opløftet i x1. Og det er sådan, vi finder b. Yes, som sagt, vi har vores tal, og nu vil jeg så skrive ind på lommeregneren. Så 1000 gange 1,03 opløftet i 12. Så kan vi så se de antal penge, vi får efter vores 12 måneder. Så jeg skriver lige, 1, 4, 2, 5, 7, 6. Det er jo så de antal penge, vi har. Så vi har jo sådan set bare tjent tjent 425,76 kroner i løbet af et år. Og nu vil Sofie Maja tage over med at vise det på en graf. Yes, og nu vil jeg så lave en graf, som der viser det her, Frederik lige har fortalt om. Hvis vi nu har en graf her, med y-aksen her, og x-aksen her, og så hernede på x-aksen, der har vi nogle intervaller. Lad os sige 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, og så videre, ikke? Og heroppe, der har vi vores penge. Hvis vi nu siger 200, 400, 600, 800, 1000, 12.000 og så videre, ikke? Og så hvis vi tager det eksempel, som Frederik brugte lige før,
så starter vi her ved 1000, og den kommer så til at gå sådan her, og stiger langsomt efter, hvor mange intervaller. Hey, jeg skal bevise her i opgave B i eksponentielle funktioner, at T2 er lig med log 2 divideret med log A. Og et sted at starte fra, det er her, at 2, det er lig med A opløftet i T2. Det er jo det, vi vil gå ud fra og starte vores reducering fra. Så starter vi med at tage log på begge sider, fordi så længe vi gør det på begge sider, så er det okay. Så vi har log 2 er lig med log til A opløftet i T2. Og så har vi en regel, der siger, at vi gerne må tage det opløftede inde i parentesen. Det må vi gerne tage ned ved siden af, og så må vi sige T2 ganget med log A. Det kan være rigtig brugbart, når vi skal reducere. Så vil vi gerne isolere T2, så vi kan få det resultat, vi har heroppe. Så vi tager log 2, og det samme over på den anden side. Og så dividerer vi med log A på begge sider. Og de to log A'er over på højre side, de vil gå ud med hinanden. Og så vil vi ende med at få T2 er lig med log 2 divideret med log A, som vi har beviset heroppe. Tada! Heyo. Vi skal bevise, at hvis x1 og y1 er et punkt på en graf for en eksponentiel sammenhæng, så er x1 plus t2 og y1, det er gangen det her. Ganget med 2, det er også et punkt på grafen. Så vi har simpelthen y1 er lige med b ganget med a x1. Så ved vi, at y1 ganget med 2 er lige med b gange a opløftet i x1 plus t2. Den er der også. Det er det opgaven siger. Nu skal vi bare komme frem til, at de her to rent faktisk er det samme. Jeg vil så fortsætte, hvor Laus han slap. Det var det Laus han lige gjorde, og nu vil jeg så fuldføre sammenhængen mellem de to ligninger og bevise, at de er de samme. Og det vi først har, det er vores standard eksponentiel funktion ligning, som er y1 er lige med b gange a x1. Et-tallerne er bare egentlig ligegyldigt. Og så har vi vores ligning, som vi så skulle bevise er den samme. Det var 2 gange y1 er lige med b gange a x 1 plus t 2. Det jeg så vælger at gøre, det er, at jeg vil starte nede fra den her ligning af, og regne den ud, sådan så vi kan ende med at få det sammen. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi og som Laurus også sagde, eller han sagde tidligere, at 2 må man gerne ændre til a, for det beviste han heroppe, så vi ændrer totallet her til a, til 2, og så fortsætter vi derhen af, gange y1 er lige med b gange a i x første plus t2. Okay. Så fortsætter vi den op. Og det vi egentlig gør nu,
vi har jo næsten allerede vores ligning, så vi dividerer bare T2, eller AT2 væk, så vi ender med yes. Nu hvor vi skal fortsætte, så er der faktisk en regel, der siger, at når vi har a i x første, så må vi faktisk gerne ændre plustegnet til gange, så vi siger a i x første gang a i t anden. Så vores ligning kommer til at se sådan her ud. Anden gange y er lige med b gange a i x første gange a i t anden. Det vi så gør nu, det er, at vi er sådan set pretty much færdige. Vi skal sådan set bare have fjernet vores T2, vores AT2. Så vi gør reducere. Så vi kommer til at hænge os lige med B gange A i x første. Ja, og det er også i første. Og så har vi egentlig den samme som vores normale ligning, som jeg kommer til at viske ud, som der hedder y. 1 er lige med b gange a. Det er jo præcis den samme som den eksponentielle funktion ligning. Så sådan kan vi bevise, at det er den samme, men den er formuleret på den måde.